Det her er Jack. Og det her er Fred. Jack og Fred bor på den samme vej og har hver deres bod, hvor de sælger limonade. De laver deres limonade på præcis samme måde med vand, citroner, sukker og isterninger. Derfor har de også lige mange kunder, dag ud og dag ind. Snart begynder Fred at spekulere på, hvordan han kan få flere kunder til sin limonadebod. Han beslutter sig for at give sin bod et navn, hvilket allerede samme dag resulterer i flere kunder. Fred har nemlig fremhævet en produktfordel, og det er noget folk på vejen forstår. Næste dag fortsætter Fred succesen, og han giver sig til at fortælle sine kunder, at han også bruger de bedste citroner i hans limonade. Han hænger til med en plakat op, der reklamerer for hans limonade og fremhæver hans produktfordele. Så nu kan alle på vejen, limonadetørstige eller ej, se, at Fred laver den bedste limonade. Og den skal de selvfølgelig smage. Fred er rigtig glad og tilfreds. Han sælger til langt størstedelen af kunderne på vejen, i modsætning til Jack. Men han kan dog ikke lade være med at tænke på byen og alle de tørstige kunder, som må være derinde. Derfor beslutter han sig for at drage til storbyen og reklamere et sted, hvor alle kan se det. Det var en rigtig god idé. Efterspørgselen på Freds limonade er steget. Han har fremhævet sin produktfordele, og alle i byen er nu enige om, at han laver den bedste limonade. Men når alt kommer til alt, er det jo bare limonade, han sælger. Og alle kan jo komme og sige, at de laver den bedste limonade. Iskold og med de bedste citroner. Fred tænker derfor, at han må adskille sig fra de andre normale limonadesælgere ved at gøre sin limonade til mere end bare limonade. Han laver nogle nye plakater, der slet ikke snakker om hans produktfordele, men om nogle helt andre værdier. Fred ved også, at det ikke er nok bare at snakke om limonaden. Hvis han vil have en loyal kundekreds, må han skabe nogle stærke relationer mellem kunden og hans produkt. Han begynder at lave oplevelsesbaseret markedsføring og holder strandfester, hvor folk kan mødes om hans limonade og få smagsprøver. På den måde forbinder han sit produkt med strand, solskin og afslapning. Han laver også en konkurrence, hvor alle, der køber et glas limonade, deltager i lodtrækningen om en stor præmie. På den måde sælger han ikke bare en masse limonade, han sælger drømmen til folk. Fred støtter også den lokale fodboldklub, og ikke nok med, at folk får lyst til hans limonade, når de ser fodboldkamp. De forbinder den nu også med at dyrke sport og leve aktivt. Han får nogle populære musikere til at skrive en sang om hans limonade. Han får aviserne til at skrive om sig, og med de sociale medier møder han hans kunder på internettet. Og på hans hjemmeside kan man bestille limonade til sin fest. Fred har skabt et brand, noget folk kan relatere til. Og derfor begynder de også at snakke med hinanden, med deres venner og familie om det. På den måde spreder de hans budskab og laver reklame for Fred helt gratis. Hans marked vokser hurtigt til alle de andre byer, og hans brand er efterhånden så stærkt, at han kan skrue op for prisen. Snart spørger alle de andre limonadesælgere, om de ikke også godt må sælge Freds limonade. Og det må de godt, så længe de værner om kernen i produktet og bliver ved med at lave den iskold og bruge de bedste citroner. Fred havde taget et helt almindeligt produkt, fremhævet produktfordelene og skabt sig en kundekreds. Han havde også indset, at for at hans kundekreds skulle forblive loyal, måtte han skabe nogle stærke relationer mellem den og hans produkt. Derfor lavede han et brand, der sørgede for, at folk så hans limonade som noget, der kunne tilbyde meget mere end bare at slukke tørsten. Han havde udvidet sin forretning, men stadig været kompromisløs, hvad angik kvaliteten, som var fundamentet i hans succes. Hans brand havde skilt sig ud fra de andre almindelige limonadesælgere, og han havde skilt sig af med al nævneværdig konkurrence, hvilket gjorde, at han selv kunne styre prisen. Og nu kunne Freds brand ses blandt alle de andre veletablerede brands inde i byen.